Så har vi lige lidt mere gennem hækken. Hvis det er muligt for mig, så suger jeg ind på den her. Der gør den ikke. Der vil den ikke. Skiderik. Og her kan vi se det der hvide snask imellem. Og så er der lige en der, der. Den kommer der. Hvis man kan se den. Der er den. Som ligger og sprayer ovenover, ikke? Det bliver noget rigtig møg. Øv på øv.